Hej, vi er Anne-Sophie, Joachim og Ditte, og vi har lavet en analyse af Mathias Tesfayes debatindlæg. Jeg frygter rød blok for 10 år i mørket igen. Mathias Tesfayes empiriske grundlag for at lave analysen i debatindlægget er blandt andet sine egne personlige erfaringer. Derudover der bruger han også Thor Møgers artikel En skattereform til dem, der trækker læsset, og en rundspørge fra Analyse Danmark for 3F. Man kan påpege, at der er nogle problemer med hans empiriske grundlag. For eksempel snakker han om samfundshistorie, men han har ikke særlig meget belæg for det, han siger. I andre tilfælde trækker han på personlig erfaring, hvilket gør påstanden lidt vag, da han ikke kan bevise det, og det ikke er særlig repræsentativt. Yderligere nævner han en rundspørge, men vi ser ingen konkrete tal fra den. Så vi ved ikke rigtigt, hvad rundspørgen viser, bare hvad han har konkluderet ud fra den. Mathias Tesfaye benytter sig af kvalitativ metode, hermeneutik og diskursanalyse i hans debatindlæg. Vi mener også, at han kunne have brugt den kvantitative metode for at få mere belæg for hans påstande, som vi har nævnt tidligere. Vi skulle svare på, hvad det teoretiske udgangspunkt er, om der er teoretiske alternativer. Og her har vi haft lidt svært ved at skulle skelne mellem de to spørgsmål, så vi har bare vurderet, at det hele er teori for analysen. Og der synes vi, eller har vi kunne se teorien om issue voting versus class voting, som er to forskellige måder at stemme på. Og derefter har vi brugt Max Weber som teoretiker, hvor først så siger han Max Weber 1, hvor han mener, at den aktuelle forståelse opnås enten gennem kendskab til reglerne for en bestemt handletype, eller gennem indlevelse i emotionelle udtryk, hvor Max Weber igen også siger, Max Weber 2, at en forklarende forståelse opnås gennem kendskab til motiverne bag handlingerne. Så derfor så har vi noget handling og erfaring, som ligesom skaber det her teori. Og det er så ikke to forskellige Max Weber, det er bare én, men to forskellige teorier, han har. I sin kronik konkluderer Mathias Tesfaye, at der er nogen i rød blok, der fordømmer det, man vil kalde arbejderisterne. Og at det sker på bekostning af blokken selv, da de overser, hvad det er, vælgerne vil have. Som han siger, overser de den vigtigste værdikamp i årtier. Og han kalder selv arbejderismen for kærlighed til velfærdsstaten. Men hvilke politiske løsninger præsenterer Mathias Tesfaye så til dette sociale problem? Som sagt har Rød Blok i det seneste ført politik, som gør, at de har mistet tilhængere blandt arbejderklassen. For at ændre denne tendens, bliver de nødt til at sætte fokus på de arbejdere, som de engang havde det. Altså, at ikke alt fokus ligger på fattigkarina, mens at jord- og betonarbejdere bliver forsømt. Der skal tryghed tilbage til arbejdslivet.